Hej og rigtig godt nytår. Vi står her, Carsten og Mikkel fra Dansk Sprængningsservice, og vil sende den her hilsen ud på den her årets helt særlige aften. Vi har taget en flaske champagne med, som man traditionen tro kan åbne med en champagnesabel. Men sådan en har vi ikke, så vi har tænkt os at prøve noget helt andet. Vi vil skyde toppen af med en lille smule sprængstof. Ja, skal vi... Ja. Ja, Røgers! Ja, så har vi fået lovet af en champagne. Ja, det lykkedes meget godt. Så jeg vil sige, det er absolut succes. Jeg afmonterer den der... Ja, den er flækket lidt på kanten her, så jeg tror, vi skal hælde på den anden side. Så, det er glas. Ja. Så Frederik, så er der champagne. Så er det nytårssnald. Nu får jeg lidt bundskratet her. Det ser faktisk fint og glasfrit ud. Det er noget, der kan drikkes. Men godt nytår for Dansk Sprængningsservice. Ja, skål og godt nytår. Ja, skål. Bortset ved det, så stod vi og snakkede om, at man skal sige, at sådan noget her, det bør man ikke gøre derhjemme og så videre. Vi synes sgu godt, I kan gøre det derhjemme. Ja, det er der ikke noget problem i. Gør det bare. Ja, gør det bare. Godt nytår, Dansk Sprængningsservice.